Skål for Tour de Fis. Tour de Fis. Den løber på her. Kidnappede mig, fordi han er uvenner med sin kæreste. Hvordan giver den dreng en ordentlig Tour de Fis for helvede? Helvede, laver du for den? Jeg er på! Du stopper at aflevere en pearl necklace. Sprøjter ud på bryst og hals. Skulle det være flot? Det er mandeflirter for. Alle mænd er jo lidt homoseksuelle, ved du godt, ikke? Du har smukke øjne. Du er sød tilkald en vagt, og det kan kun gå for langt. Ja. Hvad laver du? Hvad?